Jamen goddag alle sammen, Brise her. Hjertelig velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. Og velkommen til en lidt speciel video, en lidt speciel challenge, kan man godt sige. Jeg har i dag besøg af selveste... Goddag. Futte. Velkommen. Du kan ikke lige få hånden nu, du har hænderne fyldt med alt muligt andet. Vi har fem forskellige bolde her. Amerikansk fodbold, basketball, normal fodbold og... Taber du? Du får en hjælp med øjnene her. Jeg tager basketball og den der. Vi har fem forskellige bolde, og vi skal til at lave en call-out penalty med de her fem forskellige bolde. Lad os gøre det. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg tror, det bliver meget sjovt og meget svært. Specielt med de her bløde bolde her. De flyver helvede til. Det bliver skide sjovt. Det bliver skide sjovt. Vi har dog lige gjort det sådan her, at hvis vi lige går lidt til siden. Jeg ved ikke, der er en lille plet der, jeg ved ikke om man kan se den. Der kommer vi til at sparke med de her to og det normale fodbold. Men i og med, at det er så svært at sparke til de lidt blødere bolde, så må vi gå helt ind til stregen og sparke dem. Så det er egentlig reglerne. Ellers skal man sparke derhen, hvor man nævner. Vi har fem steder, højre oppe, højre nede, vest oppe, vest og nede og i midten. Og man skal sparke derhen, hvor man siger det. Skal vi komme i gang? Skal vi komme i gang? Hvilken bold skal vi starte med? Skal vi starte med basketball? Basketball, au. Den kommer til at gå under spark til, men også under redde. Skal vi have en sten, saks, papir, hvem der ligger ud? Ja, det kan vi da godt. På papir. Sten, saks. Så jeg bestemmer det sådan? Ja. Jeg tænker, Fulde, du ligger ud. Jo tak. Du ligger ud. Så går vi bare i gang. Hvor fanden skal vi sætte den, boys? Kom da. Højre ned. Ej, det er da sgu også bakken. Nå, jeg synes det er meget godt spark af Fulde der. Jeg tager venstre ned. Gang! Nej, jeg tør ikke, man. Stille og roligt. Nå, Fulde, det blev 1-0. Selvom de spark i princippet faktisk var bedre end mit. Men væk ved basketballen. Nu tager vi amerikansk fodbold. Det bliver spændende. Har du nogensinde sparket til den? Nej, faktisk ikke. Jeg har aldrig prøvet det, så det bliver da en udfordring. Det tænker jeg. Altså, jeg har sparket til den, men det var, hvor jeg skulle sparke langt. Så jeg har faktisk aldrig sparket på mål med den. Så det bliver en udfordring for os begge to. Ja, lad os komme i gang. 1-0, men det kan ændre sig. Venstre oppe. Ja. Det var ikke min. Det skulle have været venstre oppe, åbenbart. Det var altså meget godt skud lige i midten. Han sagde midten, så han scorede. Jeg var i hvert fald på vej langt væk. Jeg tænker... Nu har han skudt i midten, så skyder jeg i midten. Prøv at sætte den lige i midten. Ja, der er... Ej, så... Hvad skyld på det? Det er jeg så ked af at Fulde. Jeg håber, du er okay. Sad lige på låret, lige på ballen. Lige på ballen her. Åh, for søren. Men jeg sparkede faktisk efter midten. Så du fik den? Så var jeg faktisk point til om... Ja, ved du hvad. Læg med den nu. Skal vi tage fodbolden nu? Ja. Så må jeg lige shine nu. Nu må du shine. Det er i hvert fald en bold, vi begge to kan bruge. Sådan nogenlunde. Ja, sådan nogenlunde. Det kan også være, man kan ramme den helt forkert. Men sådan nu, Fulde. Midten. Hvis jeg scorer nu, så er det faktisk tabt. Fuck. Fordi så har jeg scoret 3, og der er kun 2 tilbage. Så... Så er pres på nu. En meter. Hvad skal vi gøre? Nu lige med at huske, hvad jeg har tilbage. For jeg er begyndt at grine så meget, før jeg ikke helt kan huske det nu. Vi tager højre nede, og så prøver vi at tage højre op og venstre op med de to sjove bolde. Det bliver sjovt. Højre, nede. Nå, Fulde, det betyder jo faktisk, at konkurrencen den er allerede slut, i princippet. Ja. Men jeg tænker, for at gøre det lidt mere spændende, og for at du rent faktisk stadig har en chance for at vinde, så tager vi de to sjove bolde her, og vi går tættere på, og den her gang, der tæller de dobbelt. Nå. Vi kan også sige 3. Du bestemmer. Vi siger 3, så. 3 gør, okay, så hvis du scorer på en af dem, så er det uafgjort. Okay, ja. Og hvis du scorer på 2, så vinder du selvfølgelig. Hvis jeg kun scorer på en, og du scorer på begge, jamen så er det uafgjort.
Okay, så der er altså noget på spil her. Jeg tænker, vi rykker kameraet tættere på, så sparker vi lidt tættere på, for de her er altså rigtig svære at sparke til. Så er vi klar igen. Vi har rykket kameraet lidt tættere på. Nu kommer vi til at sparke for stregen derhenne. Og vi har valgt at tage den her bold, fordi den er lidt nemmere at sparke til den anden. Og så slutter vi af med en rigtig, rigtig, rigtig ringbold. Det bliver sjovt, det. Ja, for yes. Det bliver sjovt for dem derude, fordi vi... Det bliver også sjovt for os. Åh nej, nu må vi se, at man kan bakke den. Det er rigtigt. Højre oppe. Det er lige før, du lader sparke igen. Vi kommer der til, hvor Futte han kan desværre ikke vinde nu, men han kan stadig få 3-3, fordi hvis du scorer med en af de her bolde her, så tæller det for 3 point. Lige nu brændte Futte den første, så nu skal jeg sparke med den her, og så har vi selvfølgelig en bold mere til sidst. Men jeg har jo kun højre oppe og venstre oppe tilbage. Jeg tænker, vi tager venstre oppe. Det værste var, at det var faktisk 2 okay spark, vi lavede. Altså, den røg ikke ind, men vi ramte faktisk okay. Men nu er det til den helt håbløse bold. Jeg ved ikke engang, hvad er det en tennisbold? Ja, det tror jeg. Det formet som en gul tennisbold. Ja. Normalt så er det måske lidt mere lysegrøn i det, men her, du får tennisbolden. Tak. Og så må du spark venstre nede. Nej, det er sjovt. Vi ved allerede godt, hvor vi sparker, ikke? Venstre nede, ikke? Ja, du er gal et drøn. Jeg ved godt, han skulle sparke venstre nede, men det er lige før. Hvis den havde røget ind den der, så havde jeg sagt til ham, at ved du hvad, så havde han fået 3 point. For det var virkelig, den sad virkelig godt. Eller kurset godt, men ja. Jeg skal sparke højre oppe. Det er jeg tilbage. Ved I hvad, selvom jeg egentlig har vundet nu, så kører vi ned. Vi kører den længere ud. Vi tager en runde mere med de to her. De er skide sjovt at sparke til, selvom de piv ringer spark til. De er svære at sparke til, men det er meget, meget sjovt. Men hvad gør vi så fra nu af? Jamen skal vi ikke bare, ja. Altså vi vil bare gerne have nogen, der scorer, ikke? Vi skal have et mål. Så må man selv bestemme nu. Nu bestemmer du helt selv igen. Ja, lad os gøre det sådan. Men er det ikke bare det, vi gør? Jo, lad os komme med. Skal vi starte med den her igen? Ja, jeg starter bare. Den der væk, så kører vi. Tag en højere op. Nu prøver vi at sparke højere op. Nej, venstre op. Nej, det var højre og venstre op. Hvor er vi ringe, Futte? Ja, vi er fandme dårlige. Vi er virkelig ringe. Vi bliver ved, indtil der er en, der scorer. Okay? Så ja, og siger det rigtige sted, ikke? Og siger det rigtige sted, selvfølgelig. Så hvis du scorer på din, jamen så får du faktisk en uafgjort. Så gider jeg ikke engang spark bagefter. Så dårlige er vi. Midten. Sparker venstre nede. Han tror, jeg sparker over den anden side. Højre nede, tager han. Ja! Kom og vær, Møllen. Er du gal en lortekamp? Det endte ud i... Kaos. Det endte ud i noget helt kaos. Puh, ved du, hvad det triste af det hele er? Ja. Du har faktisk ikke scoret. Du scorede en, men der skulle du have sparket venstre oppe. Det er faktisk rigtigt. Det skal du slet ikke sige jo. Så bliver jeg jo endnu mere deprimeret. Nej, vi skal da have et eller andet. Du skal få lov til at score på en eller anden måde nu. Vi skal lige slutte videoen ordentligt af med et eller andet. Hvad kan vi gøre? Det kommer her. Noget af en hammer, du lige fik sendt afsted med den her. Det er som om, man kan sparke rigtig hårdt. Den ikke altid så præcis, selvom de sparker rigtig præcis, men man kan vildt sparke hårdt med den her. Gør ondt. Ja, den gør også ondt. Det fandt vi i hvert fald ud af Men væk med den her. Futte, jeg vil sige tusind tak, fordi du gad være med. Selvfølgelig. Det har været en fornøjelse at have med endnu en gang.
Det er ved at være et stykke tid siden, vi lavede den der FIFA-video, men ellers er det ved at være et stykke tid siden, vi har lavet noget sammen. Ja, det er faktisk, det var i sommer. Det var faktisk i sommer. Så I kan lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis I synes, vi skal lave nogle flere videoer sammen. Nu er det selvfølgelig koldt, og det er vinter, men når vi kommer til sommer, så må vi ud og lave et eller andet igen. Så vi kan finde på noget helt nyt måske. Helt andre bolde, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af til den tid. Men over på Footers kanal, der har vi også lavet en vlog, som I kan gå ind og tjekke ud. Eller så bare gå ind og abonnere på Footers kanal. Han laver en masse fede ting omkring hans liv. Flyver med drone, besøger alle mulige lækre steder rundt i verden. Så gå ind og abonnere på Footers kanal, synes jeg virkelig, I skal. Ellers husk selvfølgelig at abonnere på kanalen her. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Endnu en gang. Tusind tak, fordi du gør med. No problem.